Nogle islandske heste er såkaldte firegængere. Det betyder, at de genetisk er i stand til at gå skridt, trav, galop og tølt. Derudover er nogle heste også femgængere. Det vil sige, at de også kan gå pas, som er en gangart med fart på. Islandshesten, den har også pas, som er hurtig, eller som vedløbsgangart, med svæv. Og det er så hesten løber i to takt i lateral, eller ligesom flyt op. Forben og bagben samtidig. Ligesom, ja, højre forben, højre bagben flytter samtidig, og så venstre bagben og venstre forben.